Hej og velkommen til min kanal om teams og lederskab. Det er to ting, der hænger uløseligt sammen. Og jeg vil i den her videoserie fortælle om disse to vigtige ingredienser, når vi skal skabe gode resultater sammen med andre mennesker. Min erfaring det kommer fra Jægerkorpset, hvor jeg var i 25 år. Og jeg er nødt til at fortælle lidt om det her, så I forstår, hvad det er, der har formet mine koncepter og mig i det hele taget, og hvor det hele kommer fra. Jeg startede ung og grøn på Jægerkorpsets optagelsesprøve i 1984, og jeg kom direkte fra værnepligtet. Og jeg vidste kun meget lidt om forsvaret. Men jeg kom igennem den ekstremt svære optagelsesprøve som jæger nummer 200. Ikke fordi jeg var en brillant soldat, men fordi jeg virkelig ville det her. Jeg var interesseret i at lære og blive dygtigere hele tiden. Optagelsesprøven har selvfølgelig forandret sig lidt over årene, fordi doktriner og teknologi og fordi verden generelt forandrer sig. Men grundlæggende så har den det samme form og det samme formål. Og det er en lang og meget personlig lærerig proces. Det er slet ikke alle, der kan arbejde i den her usikkerhed og den her uvidenhed uden et eller andet form for slutmål. Der er ikke et lys for enden af tunnelen. Man er i tunnelen måned efter måned i mental mørke, på tynd is og i ukendt terræn. Og det er her, man finder ud af, hvem man egentlig selv er. Og man opdager også, hvem der har forstået ikke at bekymre sig om i morgen, men blot gør sit bedste her og nu for at løse opgaven sammen med sine kammerater. Og det er guld værd. Man kan blive skadet, men langt de fleste de forlader optagelsesprøven, fordi de mentalt ikke kan flise sig med den her usikkerhed og konstante belastning. Og det er ikke mange, der kommer igennem. I gennemsnit er det nok 3 om året, nogle gange 1, nogle gange 5. Enkelte gange slipper et lidt større hul igennem. Og det gør altså, at alle de her få procent, der slipper igennem nåleøjet, de har samme indstilling til at ville løse opgaven og arbejde sammen og hjælpe hinanden, fordi den anden mands succes bliver til din egen. Og vi går ikke hjem, før alle er færdige med deres arbejde. Det bliver også meget tydeligt, at man hele tiden skal tænke på at optimere, justere og evaluere, sådan så vi kan få gjort det bedre, der ikke gik så godt i går. I Jægerkorpset arbejder man stort set aldrig alene. Det er stærke, selvkørende teams, der er center of gravity. Man organiserer alle opgaver omkring de operative teams, og hvis man ser en specialoperatør alene, så er det fordi de 5, 6, 7 andre fra hans team står klar lige i nærheden, sidder i en bil med våbnene klar eller ligger gemt i busken ved siden af, klar til at springe op. Teamsamarbejdet er den vigtigste og største styrke, fordi man kan blande forskellige kompetencer og kapabiliteter i samme gruppe. Og udover det, så får man forskellige perspektiver også, og større diversitet, der betyder en langt større træfsikkerhed i analyser og forskellige opgaveløsninger. Når jægersoldater de kaster sig ud på en opgave, så løser de den altid. Og jeg har altid tænkt, at det var nærmest helt utroligt, hvad et jægerteam kunne gøre, når de besluttede sig for at gøre det sammen. Helt umulige opgaver er blevet løst med opfindsomhed og snilde og gå på mod og flid, og man forbereder sig ekstremt grundigt, hvis der er tid til det. Opgaveplanlægningen kører efter faste procedurer, og man kan sagtens finde på at opfinde noget helt nyt udstyr, man overhovedet ikke anede, man skulle bruge. Man plejer at sige, at alt er muligt, og det er umuligt, det tager bare en dag længere. Disse operative teams, de arbejder ekstremt godt sammen. De kan noget særligt, og det ville være lidt dumt ikke at sprede den her viden ud til alle os andre. Det er noget, man kan implementere og få gavn af i stort set alle steder i alle virksomheder. Jægerkorpsets opgaver, de er selvfølgelig hemmelige, mange af dem er i hvert fald, og derfor kan jeg selvfølgelig ikke fortælle noget om dem. Men måden jægersoldater arbejder sammen på, det er jo ikke hemmeligt, og faktisk er det også min klare påstand, at Jægerkorpset faktisk ikke selv er helt klar over, hvad det egentlig er for en guldgruppe, man sidder på her. For denne højpotente teamkultur, det bliver jo en fuldkommen normal i hverdagen, som man til sidst slet ikke lægger mærke til. Det er selvfølgelig en betingelse, at man er i god form, men det er ikke på et olympisk niveau. Det er heller ikke særlige mennesker med et særligt talent, der kommer ind til Jægerkorpset. Det er fuldkommen blandet, ligesom i alle mulige andre grupper. Måske kan man finde en IQ, der er lidt over gennemsnittet, men det er ikke abnormt over. Det jeg opdagede, det var, at veluddannede og trænede jægerteam selvfølgelig bliver hjulpet lidt på vej af verdens bedste teknologi og godt materiel, dygtigt udviklede teknikker og taktikker og procedurer og hård og vedvarende træning. Men det vigtigste aktiv er mindsetet, team-mindsetet. Det er det, styrken kommer fra. Der er selvfølgelig også lidt personlig eftertænksomhed og dyb selvindsigt for de fleste, ikke for alle, men for de fleste, og et ønske om, at vi vil være bedre i dag, end vi faktisk var i går. Det at være sulten.
En ydmyg karakter er også et vigtigt element. Så det er viljen til at ville have opgaven løst, disciplin til at følge den til dørs, som man har aftalt med de andre, og en dyb teamforståelse. Tanken om, at opgaven er det vigtigste, men at teamet faktisk kommer før mig selv. Så det er opgaven, teamet og mig selv, prioriteringen akkurat i denne rækkefølge. Det handler altså ikke om særlige mennesker, våben eller teknologi, men om mennesket og mindset. Og det faktum er jo i virkeligheden en enorm gave til os alle sammen, for det betyder, at de vigtigste ingredienser til stærke, selvkørende teams er tilgængelige for os alle. Eller i hvert fald langt de fleste af os, hvis vi vil. Og da jeg stoppede i Jægerkorpset i 2009 og blev civil, der begyndte jeg at lave udviklingsprogrammer for forskellige virksomheder rundt omkring i Danmark, fordi jeg vidste, at de her teams og det bæredygtige lederskab, det kan være afgørende, når der skal skabes resultater sammen. Jeg havde set og oplevet effekten. Teamkulturen, som selvfølgelig i starten skal implementeres af dygtige ledere med høj emotionel intelligens, er super vigtig for at nå den her højtydende teamkultur. En kultur, som kan skabe high performance resultater, og det er jo faktisk værd at stræbe efter for de fleste virksomheder. Og faktisk er det min påstand, at de fleste af virksomhedernes aktiver kopieres. God markedsføring kan kopieres, faciliteter kan kopieres, procedurer, lagerstyring, organisationsdiagrammer og ledelsesprincipper kan kopieres, produkter og selv pengene, der driver det hele, kan i princippet kopieres. Men det eminente teamsamarbejde mellem mennesker, der kan få tingene til at ske, og det dygtige lederskab, der skal implementere det her high performance samarbejde, det kan ikke købes for penge. Det skal bygges op indenfra. Og det er det, Jægerkorpset har gjort igennem flere generationer. Det kan med den rette viden og træning implementeres de fleste steder i de fleste virksomheder, hvis man vil. Jeg kunne se, at der var en forskel på et team i en normal dansk virksomhed og et team i Jægerkorpset. Og det var nok også det, folk de sådan instinktivt spurgte mig om, når de spurgte, ej, savner du det ikke? Savner du ikke kammeratskabet? Savner du ikke sammenholdet? Mange steder i Danmark har vi ekstremt dygtige og meget professionelle, veluddannede medarbejdere, faktisk de fleste steder. Men jeg opdagede også hurtigt, at man i virkeligheden ikke kender hinanden ret godt. Man går ikke den ekstra mil for hinanden og er lidt usikker på, om det nu også er lidt for intimiderende at være tæt på andre mennesker. Og måske tænker man også, at det ikke er nødvendigt for at tjene sin løn eller for at løse sin opgave. Og de fleste andre gør det jo heller ikke. Men det er akkurat det her ekstra, der gør samarbejdet og arbejdet til så meget mere. Og det skaber det gode team, men det skaber også en dybere meningsfuldhed, og det skaber en helt anden samhørighed, og det skaber en helt anden række af resultater. Det de fleste oplever, er det man kunne kalde for en lidt overfladisk professionel relation. Man forholder sig ikke ret dybt til hinanden, og man er også bange for at sige sandheden, også selvom i de perioder, hvor det faktisk er nødvendigt. Og derfor stopper teamudviklingen, når et vist niveau. Når man kun har en overfladisk professionel relation, så bliver resultaterne også lidt derefter, fordi det ikke er nødvendigt at have tillid på et dybere niveau, end til akkurat de overfladiske professionelle relationer. Man kan alle steder skabe langt bedre teams og en langt stærkere teamkultur ved bevidst at fokusere på det og arbejde på at udvikle den. Og de selvkørende teams er ikke forbeholdt krigere i specialoperationsmiljøet. Vi kan udvikle dem alle steder via indsigt og læring og træning. Og der er virkelig noget at hente. Så følg med her, når vi dykker lidt dybere ned i alt det her omkring bæredygtigt lederskab og udviklingen af de stærke selvkørende teams. Jeg glæder mig til at se jer.